Chokolade. Det er dejligt. Jeg elsker chokolade. Og jeg har fundet ud af, når jeg laver visualiseringer, jo flere sanser jeg kan få i spil, jo mere er der gang op i gryden, jo flere forestillinger jeg får i spil herinde, jo stærkere bliver det. Jeg har fundet ud af, at jo mere detaljeret, jo mere sansespecifikt jeg kan lave mine visualiseringer, jo mere realistisk er det, at det sker i fremtiden. Og det har været ret fantastisk at opdage over de sidste mange år, at jo mere tid jeg bruger på det, og jo skarpere jeg bliver omkring, jamen hvordan ser det ud? Hvad kan jeg høre? Hvordan føles det indeni? Hvad kan jeg dufte? Hvad kan jeg smage? Jo mere jeg gør det, og det er jo altså et behageligt arbejde, man kan lave over på sin sofa, jo mere jeg gør det, jo tættere kommer jeg på det reelle udbytte, jo tættere kommer jeg på det, jeg gerne vil. Og det kan være, om det er en ting i mit parforhold, eller en ting på mit arbejde, eller en helt tredje ting, en kreativ proces, hvad ved jeg. Det kan bruges til det hele. Og det lækre er, at man kan forkæle sig selv imens. Man kan forkæle sig selv herinde, og man kan jo også godt lige supplere med at tage et lille dejligt stykke chokolade, så man kan få sat tingene i gang. En anden ting, man kan gøre, som er fuldstændig oplagt, det er jo musik. Og ved at bruge det samme musiknummer til den samme visualisering flere gange i træk, så sætter du også noget i gang, en eller anden kædereaktion inde i hjernen, der gør, at tingene bliver meget, meget stærkere. Og hvis man for eksempel, som jeg, bruger Michael Simpson, så kan jeg sige, så kommer man et sted hen oven i hovedet, som altså er helt fantastisk. Så tænk over, hvor mange gange du kan finde på ting, du kan trække ind, hvor mange forskellige sanseoplevelser du kan give dig selv inde i dit eget hoved, og så eventuelt med en ekstern påvirkning af lidt chokolade og lidt musik, så bliver det visualiseringer helt fantastiske. God fornøjelse.